Altså Madison, tips og tricks. Det første lille tip, jeg vil vise dig, det er, at her der har jeg kun én fane åben, men hvis du har faner åbne foran, som irriterer dig, så luk dem. Det er bedst, der er sådan nogle velkomstfaner og sådan noget, luk skidtet. Det andet, jeg vil vise dig, det er, at nu har jeg et andet udseende på min, end du har. Man kan gå ind under File, Settings og ændre udseendet. Jeg er lidt træt af, at de her bogstaver herovre, de er så store, så jeg går ind under View, og så siger jeg Decrease Font Size, så bliver den mindre. Det passer fint nu. Når du laver en ny mappe, altså en, hvad hedder det, en Project Folder her, så skal din HTML-filer ligge i roden til Project Folder. Det vil sige, her der er roden, den hedder Sydfyn, og så ligger der en her, der hedder Test HTML. Den lukker jeg lige, fordi den første, den man ønsker, som skal vises først, den skal altid hedde Index. Index er et latinsk ord, som betyder pegefinger, men bare husk det, du ved jo godt i forvejen med indeksberegning og sådan noget i, hvad det hedder, i Excel og den slags godt. Jeg vil gerne lave en ny fil, File, New. Hvor er det henne? Deroppe. New File. Og i stedet for at begynde at skrive koden, så gem den med det samme. Jeg siger Save. Og den skal hedde Forborg. Lad være med at bruge E, Ø og Å. Det kan gå ret galt. Når I navngiver filerne, så husk, det skal være .html, eller som jeg vil vise om et øjeblik, .css. Så siger jeg gem. Så har jeg noget kode, som jeg har gjort klar, og det er så sat ind nu. Hvis I oplever, at de her tags ikke er røde, jamen så er det fordi, I ikke har gemt det som HTML. Bemærk jo, at der er en lille blå prik deroppe. Det betyder, at der er ugemte ændringer. Og hvis du vil gemme det, så kan du bare sige File Save herover. På en Mac, der vil det være den der seværdighedsknap lige til venstre for mellemrumstasten, og så S. På en PC, der er det Control og S. Sådan der. Så er det gemt. Så vil jeg godt lige snakke lidt om billeder og organisering herinde. Der er et billede, der hedder Forborg her. Og indenunder, det vil jeg gerne have sat ind under Forborg her. Og når jeg skal lave stien, så kunne jeg jo sådan set godt lægge det i mappen Sydfyn, men det gør jeg ikke, for jeg vil gerne have skilt tingene ad. Det er praktisk, hvis jeg har 10, 20, 30 HTML-filer, og så jeg måske også har 50 billeder. Jamen, hvis billederne så ligger sammen med de andre, så bliver det et stort miskmask. Og vi elsker orden. Jo mere orden, jo nemmere er det at finde de fejl, man kommer til at lave. Så når jeg skal skrive stien til, hvor den ligger henne, så skal jeg først tage mappen IMAGES, skråstreg, lad os så se, hvad der ligger inde. Den hedder faaborg.jpg.jpg. Hvis det ikke er gjort rigtigt det her, hvis det ikke virker, som jeg vil kigge efter om et øjeblik, jamen så er det fordi, at du enten har stavet billedet forkert, eller at du har lagt den i en forkert, stavet images forkert, eller at du har glemt skråstregen. Og her, der har du så den med Forborg, en idyllisk sommerdag, man får helt lyst til at tage dig ned. Den sidste ting, jeg gerne vil vise dig, det er, hvordan man laver en CSS-fil, og hvordan man får det til at spille sammen med resten. CSS, det kan jo styre udseende på hele websitet på én gang. Og jeg starter med at lave en ny folder. Jeg kunne godt lægge CSS-filen sammen med de andre filer, men stadigvæk det er noget rod. Og der er altså en princip inden for det her, der hedder Separation of Concerns. Vi prøver at skille tingene ad, netop fordi vi er dovne. Når der er fejl, så er det nemmere at finde fejlen, hvis vi har skilt tingene ad. Godt. Her ind under Styles, den åbner jeg lige en gang. Det kunne jeg så ikke, men pyt, jeg siger New File. Og så for at følge tråden fra før, så gemmer jeg den med det samme. Save as. Og så skal jeg lige ind under Styles her. Og den kalder jeg så for mig. Styles. Bemærk, at jeg bruger et stort bogstav, men jeg bruger det ikke som startbogstav. Det er meget typisk for Microsofts måde at gøre tingene på. Og jeg kalder den .css. Så siger jeg igennem. Så er jeg parat. Jeg skriver lidt kode herinde. Jeg skal have tagget body.
bemærk, at den hjælper mig med at skrive her. Body, så skal jeg have de her Tuborg-parenteser. Og background color hedder det. Ej, den var det samme derinde. Og så siger den inherit, det vil jeg ikke have. Hvad skal vi give den? Skal vi give den light blue? Nu ved jeg tilfældigvis, der er en farve, der hedder det, men det kan I slå op inde på, inde på W3 Schools, hvis det er. Body skal vi have, og vi skal have en ny en, H1, vil jeg også gerne style. Og der skal vi have en color, hedder det. Det hedder ikke background color, men color. Og hvad skal vi have den her gang? Skal vi vælge green? Det er sikkert meget grønt ned på Sydfyn. Sådan der. Det gemmer jeg. Der er en blå prik, så det betyder, at jeg skal huske at gemme ændringerne. Jeg lægger et link heroppe i toppen. Jeg lægger et link til stylesheetet. Jeg har hugget koden over for W3 Schools. Stylesheet type text-css og href. Det er den sti, der skal følges for at komme derhen. Men den ligger jo inde i en mappe, der hedder styles. Så derfor skal der stå styles før. Og så skråstreg mystyles.css. Jeg gemmer det. Der er en blå prik op, så jeg må hellere gemme det. Og så skal vi se, om det virker. Jeg opdaterer siden. Det virkede ikke. Jeg skal endelig huske at skrive mystyles, fordi det er det, jeg skrev herover. Og hvis ikke jeg gør det helt præcist, så bliver jeg straffet øjeblikkeligt. Og det var fordi, at jeg ikke fik skrevet det her med stort styles. Man skal være som millimeter præcis. Store, hvis man skriver fejl mellem store og små bogstaver, så går det galt. Jeg gemmer det her, og så skal vi se over i den her. Sådan, så fik jeg lavet overskriften grøn og baggrunden blå. Den sidste ting, jeg gerne vil vise dig, det er, at du kan se, der står en hyggelig by P. Og så skulle der egentlig stå Å, men det gør der ikke. Den sætter noget andet krimskrams ind. Og det er fordi, at den her browser kan altså ikke forstå dansk, medmindre man hjælper den. Så for at undgå det, så kan man heroppe i head sætte en lille tag ind. Og den hedder Meta Charset er lige med UTF-8. Det er en standard, der også inkluderer danske og gjort også svenske og polske og alle mulige andre bogstaver. Så kan jeg gøre, hvad jeg vil. Jeg gemmer det her. Og så går jeg over og opdaterer Forborg her. Og så kan den godt finde ud af både E, Ø og Å. Det var det. God fornøjelse.